Vi kører. Ja, det der har givet vores succes, det som vi har lykkedes med, det er, at vi har formået at være rigtig disciplineret her hen over vores vinter. Vi har formået at tage den vægt på, vi skulle, så vi har den optimale vægt i klassen, og vi har formået at gøre os stærke nok til at sejle for den jolle. Vi har altså været disciplineret nok gennem vinteren til at nå vores topform, inden vi møder op til det her VM. Det samme som Gustav siger, vi havde en stærk klub i ryggen, som hjalp os med alt det praktiske bag ved scenen, så alt med udstyr, alting, det har vi ikke skulle tænke på. Vi har egentlig bare skulle tænke på at gøre det så godt vi overhovedet kan det, og gøre det vi er så gode til, som er at sejle, og ligesom lægge alt det praktiske fra os. Vi har haft et mål, et meget målrettet mål, og det er, at vi bare arbejder stenhårdt imod. Alt det inddrager, som Gustav han siger. Og så har vi bare ligesom sat os det her mål, og sat os i den her, ligesom, det her spor. Og så resten, det var ren magi. Ja, vi har også lykkedes til det her VM med at holde hovedet koldt. Vi har kommet i en situation, som ikke så mange unge 19-årige drenge kommer ud for, med et helt vildt pres om at lige pludselig have chancen for at komme til OL. Men vi formåede altså at holde hovedet koldt og bare sejle, som vi plejer, og ikke fokusere så meget på, hvad nu hvis, men bare gøre det, som vi ved, at vi kan. Vi viste i Portugal, hvad vi kunne. Vi kom uden forventninger. Vi klarede os over alle forventninger, selvom der ikke var nogen. Og med samme indstilling kunne vi ikke gå ind til det her stævne. Den her stævne gik vi ind med meget pres. Gustav siger, vi gik ind 2 19-årige drenge i en plads til kampen om OL. Det er fuldstændig uhørt. Men vi gjorde det, og vi gjorde det på samme måde. Hold hovedet koldt, når det blev svært. Kæmpe til stregen. Og nu står vi her. Yes. Super fedt. Vi cutter lige her, fordi det jeg godt kunne tænke mig lige at høre.